Godmorgen. Det er dag 9 i dag. Den 28. juli i min vogt. Ja, jeg vil bare lige sige godmorgen til jer. Snakkes vi ved senere. Hej hej. Jamen, så har jeg været til træning. Det var meget dejligt. Vi ses senere. Hej hej. Jamen hej så. Så er jeg kommet hjem igen. Ja, men nu skal jeg vente kun her. Til den er kvart over 11. Og nu er den 20 minutter i 11. Så skal jeg stadig igen. Skal ned og stråle. Ja. Vi snakkes ved senere. Hej hej. Hej igen. Ja, så står jeg nede ved bussen. Jeg skal have bussen 11.24, og nu er den 11.21. Så det er lige om lidt. Så, ja, vi snakkes ved senere. Så optager jeg igen. Hej, hej. Så er jeg her ved der, hvor jeg skal have mine stråler. Så vi ses lige om lidt igen. Hej hej. Hej igen, så er jeg ved hjemme og får stråler. Jeg har også taget nogle billeder, så I kan se, hvad det er, jeg snakker om. Så jeg har det helt vildt. Hej hej, se igen. Endelig hjemme. Ja, som I så, så har jeg kraftedeme fået med endnu en kontrolafgift. Pisse lort. Igen, mand. Men heldigvis så har jeg fundet mit kort. Det lå herhjemme. Jeg havde bare ikke fået det med, mand. Så noget lort. Kraftedeme irriteret. Ja. Så. Det vil jeg bare lige dele med jer. Ja. Jeg tror, at de her stråler, de går ind og gør et eller andet ved mig, som jeg ikke kan forklare det. De har sagt til mig, at jeg bliver træt, og det er nok det, jeg kan mærke. Om de går ind og nedbryder min koncentrationsevne, eller hvad ved jeg, eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Fordi nu har jeg jo glemt mit kort 2 gange. Ja, det er bare irriterende. Så jeg er lidt irriteret nu. ja. Og ked af det og sådan.
Vi snakkes bare ved, så uploader jeg senere, eller jeg snakker til jer senere. Hej, hej. Hej igen. Ja, så er jeg kølet lidt ned igen. Ja. Jeg er bare træt nu. Det er, jeg synes, jeg har brugt i dag. Så jeg ligger bare her på sofaen og hygger. Hyggeputter. Ja. Det er, hvad jeg laver. Her senere. Jeg ved ikke, hvornår det bliver. Men der skal jeg til min søster og spise. Og så skal hun hjælpe mig med den der kontrolafgift. Fordi 1500, det er kraftede og pærknede med mange penge, når man ikke har nogen. Ja. Jeg ved ikke, om vi også kunne bestille min computer i dag, men det skal vi måske nok. Så det glæder jeg mig også meget til. Ja. Ja. Det var bare sådan en lille hilsen for nu. Så ses vi senere. Hej hej. Hej så. Så er jeg hjemme hos min søster. Og vi lige finder ud af det der med min kontrolafgift og alt sådan noget. Ja, og så venter vi på noget mad, der blev bestilt. Vi er rigtig ulækre. Nå, men det skal der være plads til. Det var bare sådan lige for nu. Hej hej. Her har vi så lille Luna. Hej Luna. Hej Luna. Hej hej. Hej. Ja, du er meget sød hund. Ja, du er meget sød. Ja, det er du så. Ja, du er meget sød. Ja, du. Nu kommer du på internettet, Luna. Ja, nu kommer du på internettet. Ja. Det var så bare lille Luna, min søsters hund. Luna vil også lige sige hej. Så, hej hej for nu. Hej igen. Eller god aften. Klokken den er 12. 12:01. Ja, og jeg skal op i morgen klokken 8, tror jeg. Jeg skal have stråler klokken 11:30 i morgen. Så, ja. Jeg går ikke i seng endnu. Det var min kat, Mina. Nå, jeg går i seng lidt senere. Og så siger jeg godnat til jer. Hej hej for nu. Jeg vil bare sige godnat til jer. Ja, så snakkes vi bare ved i morgen tidlig. Jeg skal op ved en 8-tiden. Så det betyder, at jeg går i seng nu. Så sov rigtig godt. Vi ses i morgen. Hej hej.